Hej. Velkommen til Mols Laboratoriet her midt i Nationalpark Mols Bjerge. Det er et fantastisk sted for at lave udskoleundervisning midt i istidslandskab, midt i en fantastisk anderledes natur. Det er bare om at gå i krig. På Mols Laboratoriets arealer, der kan man opleve utrolig mange forskellige danske naturtyper. Der er urørt egeskov, der er bøgeskov, der er hede, der er overdrev. Vi har også søer og ikke mindst meget kort afstand til vores hav, så man kan lave forskellige biotopundersøgelser. Det giver god mulighed og inspiration til at fordybe sig i den danske natur, og ikke mindst giver mulighed for i fællesmål at tilgodese de forskellige målpar. Pejsestuen, det er vores naturnære formidlingsrum. Her kan eleverne, efter de har været på feltarbejde med ketcher og net, komme tilbage og bestemme de dyr og planter, som de har fundet på deres tur. Det kan kvalificere oplevelsen og give dem idé om, hvad der er for nogle planter og dyr i området. Der er hæfter, der er bøger og der er stævluper, som kan hjælpe eleverne i deres arbejde. Vil du give dine elever en helt særlig oplevelse ude i naturen? Samtidig med, at der er en stor faglig indhold, og der bliver tilgodeset målparerne i fællesmål, så skal I komme ud på Mols Laboratoriet. Og det kan du bruge Mols Laboratoriet på 3 måder. Du kan tage herud selv med dine elever og benytte de faciliteter, der er i pejsestuen, og kigge på vores arealer. Det betyder, at du skal booke i forvejen, sådan så vi ved, at I kommer. En anden mulighed er, at I booker en formidler herude, som kan have stort naturkendskab og kendskab til området, og som kan inspirere til en rigtig god undervisningsdag. Så den tredje mulighed, det er, at man booker sig ind og har overnatning på Mols Laboratoriet. Alle mulighederne står beskrevet på vores hjemmeside www.molslab.dk. Vi ses!